De ser måske ikke særlig appetitlige ud, men de små hvide orme bag mig, de kan faktisk noget meget smart. De kan forhåbentlig snart erstatte fiskemel i fodret i havbrug. Fodret vil det på den måde blive mere bæredygtigt, og fiskene de vil stadig få masser af omega-3-olier. Noget vi, der spiser fiskene, i sidste ende får glæde af. Det er små dværgregnorme, som lever i rådden tang på stranden. Og dem vil vi gerne bruge til at udvikle et nyt fiskefoder med. Professor Martin Holmstrup er kommet fra Aarhus og her til Bornholm for at blive klogere på, om dværgregnorme kan bruges som fiskefoder. Her på Bornholms lakseklækkeri er han ved at lave et forsøg med at formere og fede de små hvide orme op. Perspektivet er, at vi kan forhåbentlig udvikle noget nyt fiskefoder, som er økologisk bæredygtigt, så man ikke behøver at bruge fiskemel til fiskefoder længere. Det er nemlig betydeligt mere bæredygtigt at fodre med orme end med fisk i havbrugene. Og ormene indeholder lige så meget omega-3 som fisk. Det er vores massekultur i lille skala, hvor ormene de går i en blanding af tang og en lille smule jord. Og Martin Holmstrup eksperimenterer med rådden tang fra strandbredden, så der er endnu en miljømæssig fordel. Så vi prøver at bruge opskyllet tang, som alligevel skal fjernes fra stranden, som et substrat, det både kan leve af og leve i. Og så kan vi udnytte et spildprodukt, kan man sige, som ellers skulle være bortskaffet til noget fornuftigt. Så det øger også bæredygtigheden? Det øger bæredygtigheden, fordi faktisk så vil man så fjerne noget kvælstof og fosfor fra havet på den måde også. De næste 2 måneder skal ormene så vokse sig cirka dobbelt så store, og hvis forsøget går godt, skal Bornholms lakseklækkeri opdrætte orme i stor stil til fiskefoder. Men der er stadig et stykke vej. For eksempel ved professoren endnu ikke præcist, hvad ormenes livret er. Vi ved strengt taget ikke, hvad de lever af, om det er de bakterier, der gror på rådden tang, eller det er selve tangen, de græsser på. Så det er også en del af projektet at finde ud af det. Det er Fiskeristyrelsen, der står bag projektet. Martin Holmstrup håber, at der kan komme gang i en produktion af bæredygtigt fiskefoder på Bornholms lakseklækkeri om 3 til 5 år.